Så har vi lige taget noget honning, blandet, vi har moset det godt, så honningen kan løbe ud. Og så bliver det sidet her. Og Sebastian og Signe, de smagsprøver. Og det smager rigtig godt. Og det siger faktisk, det smager rigtig godt. Og det smager rigtig godt. Og det smager rigtig godt, ja. Hvad, Sebastian? Vores første honning i år. Og en masse glas har vi her, vi kan fylde på. Ja, vi har allerede fyldt 2 glas. Vi har allerede fyldt 2 glas, ja. Et kæmpe stort og en lille. Nej, og et stort. Og det strømmer bare ned. Hvad? Børn og honning, det er godt. Ja. Hvad giver børn plus honning? Det er Det glæde. giver mætte børn. Det er glædebørn, ikke? Gør glæde. Nå ja. Det giver glade børn. Det er da ikke noget, jeg Og griner. klistrede Det er ikke børn. noget grine af, nej. Øj, hvor er de sure. Børn plus honning. Det giver glade børn og klistrede børn. Ja, nu stopper vi for den her. Tak for det.